Det er efterhånden tid siden, jeg sidst har lavet en squatpiller-video her på kanalen, men det er altså på tid igen, mine damer og herrer. Som I kan se, så har vi altså et helt clean hold her. Jeg skal selvfølgelig gå igennem spillerne en efter en, og det skal siges, det her det er indtil videre det bedste hold, jeg har spillet med i FIFA so far. Det kan selvfølgelig også give fin mening, fordi selvfølgelig bliver holdene bedre og bedre, kan man sige. Men stadigvæk, det er gået så godt med det her hold, jeg spillede Foot Champions med det sidste weekend. Fik 13 wins, skulle egentlig have fået flere, men it is what it is. Så ja, Street Bar kom direkte i gang, og der kan vel ikke være nogen særlig store overraskelser over, hvem vi har på keeperposten. Og for den sags skyld på mange af forsvarspladserne også. Ja, hvis vi lige går dem igennem her en gang, så vil I se hvorfor. Også fordi, jeg føler faktisk, jeg kan ikke engang huske, har jeg lavet en eneste squad-builder på min kanal so far, hvor Van Dijk og Alisson ikke har været med. Det kan jeg faktisk ikke huske. Jeg fik dem som låst for 40 år siden. Jeg har dem stadig. Og det gør jeg simpelthen bare, fordi jeg har prøvet at bruge andre keeps. Jeg pakket Casillas, jeg har prøvet at bruge ham. Jeg pakket Peter Cech, prøvet at bruge ham. Altså til Casillas for Trophy Titans. Peter Cech var hans prime icon. De var ikke bedre end Alisson. Sorry to say, Alisson gør det bare stadigvæk fantastisk. Så obviously det er ham, jeg holder dem på. Og det samme med højbakken her, at tal, jeg er så ked af. At de røg ud Nice af Conference League, fordi oh my days, det her kort i forvejen er vanvittigt, og prøv at tænke, hvis det rent faktisk er blevet upgradet hele vejen. Det er lidt nederen, it is what it is, det er stadig et fuldstændig sindssygt kort at bruge det her. Jeg har ham selvfølgelig som first owner, også faktisk næsten hele mit forsvar er first owner. Vi har Ronald Koeman, jeg pækker ham i den her pækopning, jeg lavede for noget tid siden, og han er også bare sindssyg. Han er bare, det er vildt, at man kan som forsvarsspiller være så versatile som han er, fordi han netop også kan løbe med frem, han kan drible, han kan aflevere, han kan skyde. My brother, han tager min hjørnespark, fordi han er så god teknisk. Han er en sindssygt god teknisk spiller også, hvilket er vanvittigt i sig selv. Du kan også bare kigge, altså 99 skudstykke, 95 langskud, du kan godt hakke den ind udefra, hvis du har lyst til at prøve det. Han er virkelig, virkelig, virkelig et godt kort. Du kan sikkert få bedre centerbacks, I get that, men i forhold til, at jeg fik ham i min icon pack for en uges tid siden, og egentlig bare smidt ham ind på holdet, så ja, altså han er en fornøjelse. Han er en fornøjelse at bruge Ronald Koeman her, så ja, ham kan jeg virkelig, virkelig starte med fælde. Jeg synes, han er, altså han føles bare så smooth in-game også, og han er generelt bare vanvittigt god til at læse spillet der. Så mange gange, hvor han bare kommer på tværs, kommer ind i tackling og så videre, sindssygt kort. Og Van Dijk har vi efterhånden snakket om mange gange. Der er en grund til, at jeg stadig bruger ham. Det er fordi, han er fucking sindssyg. Altså, den er ikke rigtig længere. Det er officielt blevet Team of the Season-tid i FIFA, så hvis I derude sidder og tænker, damn, jeg gad så godt lige at sidde og åbne nogle packs, så hør her, I skal ikke sidde og spille jeres penge på at købe det igennem PlayStation Store, hvis I begynder at købe FIFA points selvfølgelig. Nej, I skal i stedet for tjekke min sponsor ud, som er ineba.com. I kan se dem her, der er link til dem nede i beskrivelsen. De har literally alt her. Prøv at kigge, hvis du bare ind og have nogle spil, Football Manager, you name it. Find det her, NBA 2K, det hele. Ting til fordel og så videre, men det er ikke det, vi er for. Bror. Vi er for PSN gift cards. Hvis I går ind og tjekker det ud her, så kan I se, det er det her, jeg plejer. Og det er her, jeg plejer at købe min gift cards, hvis jeg skal købe 4 points. Fordi ofte, så kan du spare penge. Nogle gange, så koster f.eks. sådan 400 kroners top up her. Du får 400 kroner ind på din altså, PlayStation account og købe 4 points for. Eller whatever du har lyst til at købe ting for. Eller hvad du har lyst til at købe ting, hedder det. Men ofte kan man faktisk få den til sådan 350 kroner. Eller sådan noget i den stil. Nogle gange så plejer det at variere lidt, så hold øje med priserne herinde i hvert fald. Men ja, det jeg prøver at sige, det er, at I kan spare rigtig mange penge herinde. I kan vildt lidt få gratis penge. Så tjek det ud, hvis I har lyst til det. Og som sagt, I kan også bruge det til alt andet. Altså, hvis I skal ind og købe spil gennem PlayStation Store, hvis I skal købe noget som helst gennem PlayStation Store, så tjek enable.com ud og se, om de har nogle gode deals, inden I gør det. Så ja, det var bare det, mine damer og herrer. Lad os hoppe tilbage til videoen. Og til sidst har vi på venstre bakken Zinchenko, som jeg jo egentlig brugte først. Jeg brugte det på sådan en squad-billeder-video, jeg lavede for noget tid siden, hvor det var min, jeg kan ikke huske, det var en eller anden med, at jeg skulle bygge mit hold ud fra et eller andet. Jeg kan ikke huske, hvad fanden det var, men det var min icon-paper, der var mit hold. Jeg tror, der er noget i den stil. I hvert fald, Zinchenko her er et virkelig, virkelig godt kort på venstre bakken. Han er bare god allround og bliver involveret i mange ting, så ja, egentlig bare godt tilfreds med at bruge ham. Lad os videre op til midtbanen her, hvor vi på højre midten har først og fremmest Sidney Govou. På de to centermids har vi Roy Keane på den ene, Trophy Titans Icon, og vi har Xabi Alonso Team of the Year versionen på den anden, og på venstre midten, der har vi altså Said Benrahma. Det skal lige siges, in-game, der kører jeg 4-2-2-2, og det er med Xabi Alonso og Roy Keane på defensive midt, og så Benrahma og Govou på de to offensive midtbaner. Bare lige så vi er klar på det. Det er in-game, vi kører det sådan. Sidney Govou, lad os starte med ham. Jeg har brugt ham mange gange før. Han er nok lidt, jeg vil sige, mine to kanter her, Benrahma og Govou, er nok de to sådan svage led på holdet. Govou er et fint kort. Det vigtigste, han kan, det er bare, at han kan løbe stærkt.
Han føles hurtigere end 90 pace in-game. Ofte føler jeg i hvert fald. Så derfor kan jeg godt lide at bruge ham, fordi du kan bare stikke med dybden, når han løber. Det er han egentlig godt. Han gør mange gange det der lidt dirty arbejde for mig, Sidney Govou. Det er sådan lidt, han får ikke alle shine, han scorer ikke alle målene, laver alle assistene, men han er en fighter. Ægte fighter på det hold her. Så han er super vigtig stadigvæk, også selvom igen, han er måske lidt det svage led. Og lad os bare lige få afsluttet Bandarama med det samme, at selvfølgelig jeg vil prøve ham, fordi hans kort ser vanvittigt godt ud. Han går kun for 68k. Jeg ved ikke, hvad han går for længere, og hvis det kan være noget sted, eller han er sikkert faldet til 20k, hvis jeg kender mig selv rigtigt. Men i hvert fald, jeg følte bare, at det var sådan lidt, jeg skulle egentlig bare bruge en, der gav kemi til at tale, og Benrahma var oplagt også, fordi jeg kører Premier League ved siden af, så ja, rimelig lige til, og han er igen ikke ligefrem det bedste kort på holdet, men han gør jobbet, han scorer nogle vigtige mål, hister her, han er fin at bruge. Der er ikke så meget at sige til det. Og så har vi altså de to midtbanespillere her. Og fucking hell, man. Jeg har brugt Xabi Alonso flere gange før. Som jeg kan se, 268 kampe, jeg har lavet ham. Jeg har brugt ham i en squadbillere før også. Hvor han bare er så god. Han er så fucking god, Xabi Alonso her. Det er en sindssyg fornøjelse at spille med. Han er over det hele på banen. Han lægger sukkerboldene. Han kan forsvare. Og selvom han ikke, altså, Xabi Alonso er ikke kendt som den mest fysiske spiller of all time. Men han står bare godt defensivt også. Og kan sagtens mosle en spiller af bolden, hvis det skulle være. Så alt i alt tilfreds med at bruge ham. Men der er altså en, jeg er lidt mere tilfreds med på det her hold her. Roy fucking Keane, mine damer her. Jeg lader selvfølgelig han til SBC, ligesom Gud og hver mand forhåbentlig, eller formentlig også har gjort det i hvert fald, fordi det her kort, det er sindssygt. Altså, han er et fucking beast. Han er definitionen af beast. Altså, igen, du kigger på, at han er 180 cm høj. Roy Keane var heller ikke kendt. Han var kendt som en aggressiv spiller, men han var ikke kendt som den der tank, det her store brød. Men alligevel, så føles det sådan in-game. Det føles som om, at det er så nemt for ham at mosle folk ved bolden, og det er en god kombination af hans styrke selvfølgelig. Hans tacklingsevne, altså bolderobinger, han er 97, han har stående tackling 97, men også bare det, at han har 99 aggression, så når han går ind i den, jamen, så går han, altså han går hårdnakket ind, det er going and dry, altså det lyder lidt tørst, men ja, det er bare, han flyver bare i tacklingen hver gang, og han er en kæmpe chef på banen, han er simpelthen så vanvittig god, Roy Keane, så med længder, et af de bedste kort, jeg har spillet med i år, og jeg går ud, for jeg kan ikke faktisk huske, om SBC'en stadig er aktiv, hvis den ikke er, too bad, hvis den er, gå ind og lave den lige nu, I promise you, I vil ikke fortryde det, og sidst men ikke mindst, har vi to angriber, og igen, det er to angriber, jeg tidligere har brugt, jeg mener i hvert fald, jeg også har lavet en squad builder, hvor, jeg ved i hvert fald, lad os bare lige tage Mbaps, først og fremmest, ham har jeg brugt, forever, og der er en grund til, at jeg blev med at bruge ham. Jeg har ham som first owner. Han går ikke rigtig for sur meget længere. Han var jo over 1 mil dengang. Jeg fik ham som player pick. Nu går han for sådan 300k eller sådan noget. Stadig mange coins, og han er stadig også stabær, fordi han er igen bare et fantastisk kort. Der er ikke så meget at sige. Altså, jeg kunne sidde og blive ved med at snakke om ham, men han gør det bare godt. Der er en grund til, at jeg blev med at bruge ham, fordi han bare er fucking insane. Så ja, der er ikke så meget at sige til det. Og sidst, men ikke mindst, har vi altså Alexander Isak, hvor jeg igen siger, jeg er rimsikker på. Jeg ved, jeg har brugt ham før på holdet, men jeg er rimelig sikker på, at jeg også har lavet en squadbiller før med ham. Men I kan se ham her. 300k købte jeg ham for. Igen, jeg ved ikke, hvordan det går for længere. Jeg ved ikke, om han bliver opgraderet længere mere. Det tror jeg faktisk ikke, han gør. Jeg tror, den står på 92, hvilket i sig selv er sindssygt. Altså, det er vanvittigt. Altså, bare kig på de her stats. Altså, det er sindssygt. Det synes jeg, han er lynende hurtig. Han er svær at skubbe af bolden. Han er høj, det vil sige, han scorer også mange på hovedet for mig. Han skubber folk væk, og han kan bare sparke alt ind, der kommer hans retning. Med begge ben oven i købet. Han er så god, det her kort her. Og der var en grund til, at jeg også bare tænkte på, at jeg skal have fat i en Premier League angriber. Det bliver Alexander Isak, no questions asked. På 64 kampe, han scorer 36 mål, lavet 37 assists. Så I kan også se, at han er faktisk sådan en spiller. Det er ikke bare ham, der scorer målene. Han er involveret i ting. Altså, han ligger op. Egentlig vildt, han har lagt op til flere mål, end han har scoret som angriber, og han har egentlig kun 80 afleveringer. Altså, du kigger på sådan en som Benrahma for eksempel, 89 afleveringer, du kigger på Sidney Govou, 83 afleveringer, de burde være bedre end ham. Jeg ved godt, det er ikke sådan, det helt fungerer, men stadigvæk. Så ja, det her det holder mine damer og herrer, det jeg egentlig har gjort, det er, at jeg også lige har fået en god gammel Andreas Alm, selvfølgelig, OB-træner, let's go, ind på holdet, fordi det gør, at han giver kemi, han giver fuld kemi til tre af spillerne, der kun var på to
før det, og det er faktisk kun Zinchenko, der ikke er der med at få fuld kemi, så det kan også mærkes i en game, at alle spillere, næsten alle spillere faktisk er på fuld kemi, og som sagt, husk på, det er ikke fordi, jeg har noget super, super spændende at vise her ved brugerdefineret taktik, men in-game skifter jeg altså til den her 4-2-2-2 in-game, hvor jeg egentlig bare stiller op sådan her. Jeg har ikke ændret på noget som helst andet, fordi jeg går ikke særlig meget op i det. Jeg vil bare gerne have en lidt anden formation end 4-4-2. Så ja, mine damer og herrer, det var det for den her video her. Og som altid, trofast, så kommer der lige nogle mål i. Kan sidde og se, hvis jeg har lyst til at nyde dem. Og jeg andre kan sige tak, fordi I så med alle sammen. Peace out. We'll be right back.